når jeg selv skriver, så har jeg opdaget, at jeg tænker lyden ind, mens jeg skriver. Altså, at noget skal fungere som oplæst. Det er også dejligt at læse en sætning og tænke, ej, hvor er den smuk, den her sætning. Den er sådan grafisk smuk. Men det er også nogle gange, når man hører en rigtig god sætning, en rigtig god formulering, og tænker, altså man kan nærmest mærke, hvordan den hopper ind i ens hjerne og sætter sig på en bestemt hylde, og der skal den bare bo. Og det er jeg også begyndt at tænke over mere, når jeg skriver det der med den her, altså at lave en sætning, som lyder godt, altså som er dejlig at høre på. Jeg havde sådan en bestemt kvinde, altså jeg havde digtet, hun var boet ude i Rødovre, det ved jeg ikke, det kan også være alle mulige andre steder, men hun boede ude i Rødovre i den her lejlighed, og hun prøver at få et barn til at sove, og måske er hun i gang med et eller andet, lægge noget børnetøj sammen, eller lave noget mos, fordi hun har ikke tid til at sætte sig ned og læse, så tænker jeg, så kan hun høre det her. Altså, hun hører det nok ikke med høretelefoner, fordi hun skal også kunne høre, om hendes barn har det godt. Så kan hun høre det på sin lille højtaler, der står på bordet, og så kan hun høre, at jeg fortæller hende det her. Hende havde jeg inde i hovedet, da jeg skrev papmaché-reglen. Og hun er der stadigvæk, når jeg skriver. Det er hende, jeg gerne vil kommunikere til. Og alle mulige andre også. Men lige hende der, som har brug for, at der er nogen, der taler til hende. Fordi at man har meget om ørerne, når man er på barsel. Så det der med... at mine bøger er skrevet, men jeg tænker også på dem som fortalt.